Mit navn er Jens Hannesson. Jeg vil vise jer, hvordan man laver en profil på den her behandlerside. Starter med at logge ind heroppe, skriver Rudersdal, altså den by det nu er, .gopasbehandling.dk. Udfylder videre vp-admin, og så vil I få en kodeboks frem, hvor I skal skrive password og så videre. Kommer så ind her bagved, og der hvor vi skal ind og arbejde nu her, det er inde i det her bibliotek. Gå ind og vælge en ny med det samme, men eller så bare gå ind og se, hvad er der af folk derinde. Jeg kan også kalde dem kunder. Lige pt. Er der 2 kunder, som jeg næsten lige har på. Kan I se her, forberedt mig lidt. Og vi tager den her comfort zone, fordi jeg gerne vil vise jer, det er hvordan man lægger et billede ind. Det er gerne det, der er problemet. Kundens navn heroppe i toppen, som også bliver en del af URL'en og søgeoptimeringen. Det er tekst, som helst ikke skulle være noget copy-paste, noget kopi fra en hjemmeside eller noget, men det kan man gøre. Det bedste det er, at kunden skriver en ny tekst, som ikke Google kender i forvejen. Det næste vi gør, det er, at vi går ned, udfylder adressen, og lige snart begynder at skrive lidt af det her, så begynder Google at komme med nogle forslag. Når jeg har gjort det, så klikker man på Find on Map, og den her dims hernede kommer frem, så man kan se lige præcis, hvor kunden bor henne. Klikker man på den her, så kommer man ind på kundens profil. Lille overskrift først, og så kundens profil. Så går vi ned og vælger kategorier. Nu ved jeg, at hun er zoneterapeut, den her dame her, så det har vi valgt. Men hvis hun for eksempel kan flere ting, så kan man gå ind og vælge andre ting. Akupunktør eksempelvis, og så vil det også stå på forsiden. Vi holder os til zoneterapeut. Telefonnummer her kan man skrive 2 forskellige telefonnumre, et mobilnummer og et hovednummer. Jeg plejer gerne at skrive begge, hvis det er det samme nummer, så skriver dem gerne ind begge steder, så fylder det mere, kan man nemmere se det. Fax gør man ikke så meget mere, men en e-mailadresse og en hjemmesideadresse her. Gå videre ned. Uploader vi et billede af kunden, så man kan se, hvordan kunden ser ud, ved bare at klikke her og gå så ind på sit skrivebord, eller hvor man nu har billedet liggende. Nu ligger der der, klikker der, og så vil den så uploade billedet. Billedet må ikke være alt for stort. Hvis det er et kæmpe billede, så går det ikke med til det. Det må maksimalt være 1 megabyte. Det jeg vil vise jer, det er, hvordan vi lægger et billede ind. Se, her vil vi gerne have billedet liggende, og nu har jeg bare valgt et billede, som jeg har beskåret og det hele, men jeg vil lige vise jer alligevel, hvordan man gør det. Men ellers, når man har sat cursoren der, jamen så tilføj medie, og så vil I kunne se, at billedet ligger klart her. Men nu vil jeg lige prøve at vise jer lidt, hvordan man lige beskærer sådan et billede der. Jeg vil lige flytte den her hjemmeside en gang. Og så har vi billedet her. Jeg har et program her fra Microsoft Office, som jeg plejer at bruge til at beskære med, men man kan jo bruge hvad som helst i virkeligheden. I det her program, der klikker man på redigere, og så har jeg mulighed for at beskære eller tilpasse størrelse. Og lad os nu bare sige, at billedet det er 842, og jeg ved, det skal være 780. Det skal I huske. 780, det er den bedste størrelse. Jamen, så kører den ned så tæt på, jeg kan. Lad os nu bare sige, at vi kan få den ned på 788, og den så ikke rigtig vil gå ned på 780. Så kan man sige OK der, så kan man redigere igen og beskære den. Og så er det er bredden, der er den vigtige. Det her, vi skal ned på 7, kan man lige tage lidt. Sådan der, så står der 780. Og OK, så har vi den rigtige størrelse. Så vil vi op og gemmer den. Det er ikke så, at man kan gemme den på denne her, men så må man op og gemme den som noget andet. Gem som. Vi kalder den 1 bagefter. Og vi vil gerne gemme på skrivebordet. Og gem. Så har vi den liggende på skrivebordet. I den rigtige størrelse. Jeg lukker lige den her ned. Og sådan. Og så tager jeg lige, det her det er det nye billede, det kalder vi så, den er væk der. Så kalder vi den 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det kunne også være, hvad billedet nu handler om, man kan skrive på, men det kalder vi det til videre. Frem med siden igen. Vi vil gerne have billedet liggende her. Klikker på tilføj medie. Og gør den lille igen her. Det vil så gøre med det billede, vi gerne vil ind. Det ligger der. Det trækker vi simpelthen bare ind i og slipper. Så uploader den billedet, og det ligger klart der. Nu har vi noget tekst der, fordi det er et købt billede, som jeg har købt og har rettigheden til. Og
Det går man så ind og fjerner, ellers lave lidt kaos. Men nu vil jeg lige prøve alligevel at uploade det, så I kan se den kaos, og hvordan man lige retter det. Indsæt. Så laver den sådan en grim ramme rundt omkring. Klikker på billedet, og så har vi sådan en blyant, hvor vi kan redigere. Hvis I nu skulle få uploadet, og der er den tekst, så er det meget rart lige at vide, at man kan klikke på blyanten. Sådan. Vi kan se, at det er en rigtig størrelse. Vi vil gerne have den over til venstre. Så er det helt perfekt. Opdater, og billedet ligger klar. Så skulle det gerne se sådan ud, når vi nu opdaterer. Opdater. Og så står der heroppe, View Listing. Kan man simpelthen gå ud og se, hvordan siden ser ud. Sådan, det er bare perfekt. Og nu er der flere billeder på, fordi der er lagt 2 billeder på, og den kan man klikke på, så kan man se hvordan det ser ud. Men hvis kunden for eksempel gerne vil have flere billeder på af klinikken og nogle andre ting, jamen, så kan man lægge dem på, så man kan se dem bare ved at røre ved den faktisk, så kommer den frem derop. Sådan der. Men der er de ting, der skal være. Telefonnummer 2 gange, den er klar. Vi kan lægge mange flere billeder på, vi kan lægge mere tekst på. Flottere den ser ud, en større chance er der for, at vores kunde får en kunde, hvis man kan sige det sådan. Det var det. Tak for den her.